Jeg kunne godt tænke mig at læse den her bog for dig. Den hedder Peter Plys og Blæsevejret. Jeg skal lige starte med at se de fine billeder, der er her. Lige inden bogen begynder. Sådan der. Kan du se? Åh, det var godt. En dag, da det blæste helt forfærdeligt, sad Peter Plys på sit tænkested. Bladene virvlede omkring ham, men Plys havde det godt og varmt. I det samme dukkede Jorin op af et hul, lige foran Plys. Du skulle se, at jeg kommet væk herfra, sagde Jorin. For det er en rigtig blæseværsdag i dag. Nå, så vil jeg gå rundt og ønske alle en glædelig blæseværsdag, sagde Plys. Og så gik han. Først stoppede han ved Grislingens hus. Dags, Grisling. Glædelig blæseværsdag, sagde Plys. Grislingen var i færd med at feje blade sammen. Det var ret svært, for det blæste nu ret så meget, som I kan se her. Sådan der. Lige pludselig begyndte Grislingen at blæse væk. Plys greb fat i hans sweater, men den begyndte at travle op. Og så stod Plys der og holdt Grislingen i en tråd. Snart forløj Grislingen højt op i luften, mens Plys stadig holdt fast i tråden. Glædelig blæseværsdag, sagde Plys til kænguru og kængurubarnet, da han løb forbi. Se mor, Grislingen er en drage, sagde kængurubarnet. Så nåede han hen til æslet. Han var lige blevet færdig med at bygge sig et nyt hus af pinde. Så! Det skulle kunne modstå hvad som helst, sagde han. Krash! Plys løb direkte ind i pindehuset og væltede det. Tja, det vil altså sige, at det skulle kunne modstå hvad som helst. Bortset fra Plys, sagde æsel. Ninkaninus var ved at tage gulerødder op i sin have. Åh, min ryg gør ondt, sagde han. Der må være en nemmere måde at tage alle de her gulerødder op på. Lige det samme blev Plys slæbt ind i gulerødsbedet. Han gravede alle gulerødderne op med sine fødder, og de fløj direkte op i trillebøren. Det var meget bedre, jublede Ninkaninus. Glædelig blæseværsdag, sagde Plys. Hvad med at blæse igennem mit vildkødsbed næste gang, sagde Ninkaninus, i det Plys fløj væk. Det blæste mere og mere. Nu nærmede Plys og Grisling sig Ulens hus ved det store gamle træ. Vinden fik træet huset til at svaje frem og tilbage. Ulen sad i sin stol og læste, da han lige pludselig mærkede et bump, som fik huset til at ryste. Han kiggede ud, og ganske rigtigt var Grislingen blæst op lige mod hans vindue. Ulen gik hen til vinduet for at kigge nærmere på Grislingen. Et øjeblik efter, der var Plys der også. Det kan man kalde en overraskelse, sagde Ulen. Han åbnede vinduet, og vinden blæste dem begge to ind. Plys og Grislingen fløj tværs igennem stuen, ramte væggen og faldt lige ned på stuen. Det var da rimelig heldigt. Og der var sørme lige noget honning også. Det blæser vist godt udenfor i dag, sagde Ule. Ja, sagde Plys. Glædelig blæseværsdag. Huset svarede så meget frem og tilbage, at en krukke begyndte at glide ned ad bordet imod Plys. Er der honning i den krukke? Spurgte Plys. Ja, svarede Ule. Spis endelig. I ved jo nok, at Peter Plys, han elsker honning. Huset svarede igen, og denne gang rykkede krukken endnu nærmere til Plys. Han rakte glad ud og greb fat i den med begge hænder. Haps! Men netop som Plys tog låget af, svarede huset i den anden retning, og krukken blev væk. Stakkels Plys sad kun tilbage med krukken i hånden. Nej, med låget. Pludselig kom der et vindstød, som var kraftigere end alle de andre. Vindstødet var så kraftigt, at træet væltede med et brag, og Ulens hus knustes mod jorden. Plys landede med honningkrukken og Grislingen oven på hovedet. Plys, var det dig, der gjorde det? Spurgte Ule. Det tror jeg ikke, svarede Plys. Jeg er da glad nok, nu fik han honning. Som man siger.
Se, hvad skal der så se, sagde Ole. Hvor skal jeg nu bo? I det samme kom et æsel gående. Bare rolig, sagde æsel. Jeg skal nok finde et andet hus til dig. Det blæste stadig meget, og nu begyndte det også at regne. Jeg tror heller, at vi må gå hjem til vores varme, sikre seng, sagde Plys til Grisling. Jeg har fået nok at blæse hver dag. Det har jeg også, sagde Grisling. Blæseværsdagen fortsatte over en rigtig blæseværsnat. Det regnede til og med meget slemt lige nu. Vandet i floden, som lå tæt på Grislingens hus, begyndte at stige. Grislingen vågnede. Han kunne mærke, at der var noget galt. Han satte sig op i sengen og så hele hans soveværelse var oversvømmet, og alle hans ting svømte rundt. Flød rundt på vandet. I en fart sprang han op på en stol og sejlede ud igennem vinduet til sit hus. Vandet dækkede alting. Det var fuldstændig som en stor sø. Grislingen stangede sin stol gennem vandet og prøvede at undgå at støde ind i noget. Grislingen så sig om efter hjælp. Hallo? Hallo? Råbte grislingen. Men der var ingen i nærheden. Grislingen må holde godt i fast, for ikke at falde ned af stolen. Hjemme hos Plys steg vandet også. Højere og højere. Det havde dækket den nederste del af Plys hus i træet, og Plys kravlede ud på en høj gren for at prøve at redde sin elskede honningkrukker. Det var hårdt arbejde. Man skal tage sig selv tid til lidt honning, sagde Plys. Plys stak hovedet ned i en af krukkerne, og da han ikke rigtig kunne få fat i honningen, stak han hovedet lidt længere ned. Men da han ville ud igen, kunne han det ikke. Hans hoved sad fast i krukken. Pludselig faldt Plys ned fra grenen, stadig med hovedet inde i krukken. Altså Peter. Og hvem kommer så der? Grisling kom sejlende forbi på sin stol og fik øje på Plys. Plys, åh, Plys, råbte grislingen. Jeg er herinde, sagde Plys, og det lød underligt og hult og meget trist. Da grislingen kom nær nok, trak han hårdt i Plys ene fod, og Plys fik hovedet fri af krukken og vippede op på grislingens stol, lige inden de nåede ned ved det store vandfald. Hvad sker der, mon? Jamen, hov. Langt om længe holdt det op med at regne. Jakob gik ned til flodens brev for at kigge efter sine venner. Han så kænguru, kængurubarnet, og tilbyr kom sejlende i en træbalje, mens Ule kom drivende på sin dræstamme, høj og rang. Hvor er Plys og Grisling henne, spurgte Jakob sine venner, da de var kommet sikkert i land. Det ved vi jo ikke lige. Her var han da. I det samme kom Peter Plys sejlende på Grislingens stol og vinkede til dem. Dag med jer, sagde han. Hvor er jeg dog glad for at se jer alle sammen. Vi er også glade for at se dig, Plys, sagde Jakob. Men hvor er Grislingen? Jeg puttede ham ned i min honningkrukke, så der ikke skete ham noget, når vi røg ud over vandfaldet, sagde Plys. Se bare! Og her var han nede i håndklubben. Grislingen dukkede op af honningkrukken og vinkede. Dag med jer, sagde han. Åh, Plys, du er en helt, sagde Jakob. Du har reddet Grislingen. Jeg vil holde en heltefest for dig. Og så stillede Jakob et bord under det store træ, og de holdt alle sammen den bedste fest, de nogensinde havde haft.